Og det er godt. Kan du lige klappe igen? Hey! Kan du lave en intro? Hej og velkommen til Røgvindere. Røgvindere på en. Det er det, vi hedder. Ja. I dag er vi vild med sol og vind. Wow, det gik godt. Yes. Vi skal lave nogle forskellige eksperimenter med solen og med vinden. Og vi har udvalgt nogle eksperimenter fra den her vild medbog, som vi har fået fra 55 grader nord. Vi købte den. Ja, jeg tror faktisk mest det er solprojekter. Er det det? Ja. Okay. Sol og lidt vind. Ja. Det første vi skal lave er en pølsereflektor. En pølsereflektor? En pølsereflektor. Hvad går det ud på? Du kan lave en hurtig pølsegrill ved hjælp af en plastikflaske, som du skærer over på langs. Indvendigt beklæder du den med stagnol, og pølsen anbringer du på en blomsterpind, som vist på billedet. Her er billedet. Så. Så skal vi have en flaske, og vi skal have nogle pølser, og vi skal have en pind. Her er nogle pølser. Der er mange pølser, synes jeg. Her er en flaske. Og... Martin, den her den er jo fyldt. Nå. Vi skal have en tom flaske. Så skal vi bare have tømt den her topform. Ja. Vi mangler en pind også. Nå ja. Har du noget til at skære flasken op med? Jeg har en multitool med. Jeg tror godt, den kan skære den op. Det aner jeg ikke. Ja. En 20 start. Jo, det virkede. Skal jeg finde en pind? Det kunne du godt. Det prøver jeg lige. Så skærer jeg den her op i mellemtiden. Øj, den er mega smooth, den her, Martin. Fedt, mand. Det går bare. Det er jo faktisk super nemt, det her. Har du fundet en sej pind? Jeg har fundet to. Wow, det ser godt ud. På forhånd undskyld, hvis der er vind i lyden. Ja. Så er det fordi, det er sol og vind video. Så! Wow! Så skal vi have den beklædt med sølvpapir. Beklædt med sølvpapir. Sådan at den mest skinnende side er udad. Eller ej, indad. Indad. Ja. Så! Se hvor fint det bliver. Så blæser det ikke nogen øjne. Ej! Det her er jo ikke... Så prøver vi. Det går godt det her faktisk. Det passer lige. Whoopsie. Wow, jeg er imponeret over mig selv. Det er varmt. Jeg kan mærke det. Okay. Der skal vi bare lige have den vinklet. Kan den stå derovre og vinkle op i solen? Det bliver godt. Jeg kan mærke det. Wow, prøv lige at se en pølsereflektor. Skal vi ikke lade den stå, mens vi laver de andre? Det synes jeg. Hvad er det næste? Jamen, jeg tænker, mens pølsen reflekterer... Så mens pølsen griller i flasken, så tænker jeg, skal vi lave dessert? Vi skal lave is med is, men ikke den is, vi skal spise. Så vi laver is af is? Det vi gør. Det er lidt meta. Ja. Du kan også selv lave den dejligste vaniljeis. Det kræver blot, at du har en bunke isterninger. Et par kilo salt. Kilo et. Kilo par. Så skal vi have en stor gryde. Jeg har taget mig den frihed at tage en stor hvid skål. Det er ikke en gryde, det her. Nej, det er et skål. Eller skål, står der. Oh, okay. Okay. Okay, undskyld. En mindre skål. Med yes. For eksempel Karolines køkken vaniljesauce i. Ja, her er isterningerne i en stor gryde. Det er den her. Isterningerne i en stor gryde. Det kan jeg gøre. Skal vi... Alle sammen? Ja. Hvor meget er en bunke? Skal vi tage en halv pose? Ja, gør du det. Okay. Så skal vi have salt på bagefter. Og hvordan det her det virker. Ej, det larmer lidt. Så skal vi have... Der er en bunke her. Fedt. Så skal vi have rigeligt salt i. Rigeligt salt. Men det der sker, hvis vi lige skal snitte overfladen af fysik, det er, at når der kommer salt på, så sænker det frysepunktet for isen. Og så bliver det koldere. Det er også derfor, man putter salt på vejene om vinteren, når der er frost. Fordi så smelter isen, fordi der ligesom ikke er koldt nok til, at det kan blive frosset. Det skal vi lige faktatjekke, inden det kommer på nettet. Jeg hælder bare rigeligt det. Du hælder bare rigeligt salt rigeligt det. Jeg hælder den her vaniljesauce op i den her skål i mellemtiden. Det ligner sådan nogle snebolde nu. Wow. Wow, med lille grim. Men så er det så det her, der skal køles ned. Det bliver kølet ned. Ja. Men hvad har det her med solen at gøre? Det er fordi, det er varmt. Så får man noget koldt. Så får man lige noget is. Så får man lige noget koldt. Okay. Tænk til tid. Hvordan går det med pølsen? Er den varm? Ja, det er den faktisk. Er den? Sådan lidt. Fedt. Det kan godt være, den står lidt og rolle rundt i den gang imellem. Vil du ikke have den her over til dig at stå så? Det kan jeg godt. Så har jeg pølsen, og så har du isen. Vi skal tage en ild, Magnus. Ja. Og det her vand, det er virkelig irriterende inden for mine øjne. Tag en ild med solen! Wow! Man kan skabe ild, hvis man har et forstørrelsesglas eller noget, der opfører sig på samme måde som et forstørrelsesglas. Det har vi to af den her.
der har vi lige et stykke pap fra salten. Det der sker, det er, at man koncentrerer solens lys i det, man kalder for et brandpunkt. Og det er ligesom der, hvor solens lys er allermest koncentreret, når det kommer igennem sådan en loop. Der var det allerskarpest. Ja. Kan man mærke det på hånden, hvis man vil? Det ved jeg ikke. Ej, det kan man godt. Det begynder sådan at svige lidt. Så det skal man passe på med. Prøv at tage lige pap. Vi har lige, ja. Vi prøver lige heroppe i kanten, hvor der er... Åh, det ryger! Nu ryger det! Åh! Vil du prøve det? Det kan jeg godt. Det tror jeg, du er bedre til, end jeg er. Nå, men det kan du lige prøve. Så prøver jeg lige. Fordi hvis man ikke har et forstørrelsesglas, så kan man lave sådan sin egen loop. Fordi hvis man ikke har et forstørrelsesglas, men til gengæld lige har en rulle husholdningsfilm med i tasken, som jeg ved ikke, hvorfor man skulle have det. Fordi så tror jeg, at tricket er, at man putter sådan her for eksempel. Og så har jeg lige hentet noget vand her, som vi hælder over i. Det er sådan en fin lille vandbombe. Det virker ikke. Jo, her. Måske ikke lige så effektivt som sådan her. Det tror jeg ikke. Den skal jeg skal meget tæt på, og det er lidt svært at samle sådan et brandpunkt. Der er sådan, der er mange brandpunkter med den her. Wow! Ej! Brænder jeg bordet? Det skal jeg da ikke. Altså bordet, det kan nemt komme til at ryge. Prøv at se her. Det begynder at ryge med det samme. Det går hurtigt. Wow, det går stærkt. Det begynder at ryge med det samme. Det her bliver ved sådan en diskokugle, det bliver noget som helst andet. Ej, der er en flamme! Er det rigtigt? Der var en flamme! What? Og så kom vinden. Ej. Teknisk set har vi succes med det her eksperiment endnu. Vi har taget en lille. Tror du, vi kan brænde hul i pulsen? Og det kunne være sjovt at varme. Nej. Så må du lige sætte grill på vores grill. Ja, jeg tænder hele grillen. Altså, den er ikke rigtig så meget varm, den her. Overhovedet ikke, hvad jeg den. Så det kunne måske godt være, at hvis nu der havde været 20 grader eller 22 grader eller sådan noget. 22,5 grader. Ja. Så tror jeg, det kunne have virket lidt bedre måske. Skal vi prøve at lave noget med noget vind? Det kan vi godt. Der er jo faktisk relativt meget vind i dag. Det er der, ja. Man kan lave en vindmølle lige her. Ja. Et stykke karton eller plast. Det er mig. Jeg har alle tingene herovre. Karton. Du har et stykke papir. Vi har et stykke papir, men det kan vi nok godt bruge alligevel. Så skal vi bruge en nål. En nål. Var den også hernede? Den har jeg. Nålen er der. Godt. Eller et søm. Så har vi en hammer til at få sømmet i med os. Ja. Så skal vi selvfølgelig også bruge nogle pinde. En pinde, to pinde. Der. Gør vi ikke? Det kan vi godt. Masse i bogen. Så kan vi kigge på dem, men kan du godt. Hvad er det næste, man skal? Hvis så skal man tegne ind i midten der. Det kunne da have været fint med en fedt lineal her. Jeg skulle have taget... Har du dit multikort med? Jeg har ikke multikortet med. Ej. Hvis ikke jeg ser vores multikort-test, så kan I klikke heroppe i kortene. Den er bare god. Det er super spændende, at vi bare sidder og tegner og skærer. Må lige speed det lidt op. Så, hvordan skulle man så... Folden. Vi sætter vores is ned i skyggen her. Så det er sådan, man folder den der ind. Det er ind til midten, ikke? Jo. Og så måske lige lidt over. Så skal man ligesom have en så anden. Så skal man jo prikke hul igennem det hele nu. Kan man overhovedet prikke sådan en nål her igennem en pind? Det ved jeg ikke. Det er måske faktisk lidt vanskeligt, måske. nej. Jeg ved ikke, hvor nålen er. Nej, er det rigtigt? Nå. Lykkes det med din? Nu jeg tror, jeg kan holde den. Nu er vi lidt andet ud i... Skal vi så lave en... Woo! Woohoo! Ej, det virker. Det virker mega godt. Jeg er helt op at køre. Skal vi ikke have den fast på en pind? Det siger jo. Så banker vi den fast på den her pind. Okay. Så er det teamwork nu. Så er det din flap og min pind. Sådan der, prøv det. Så den fast? Ho. Ja. Ja. Så mangler vi bare noget vind. Så er det meget friktion. Sådan! Øj! Wow! Ah, det er sjovt. Det var mega fedt. Den sætter vi lige herude. Det er det mest succesfulde, vi har lavet i dag. Hvordan står det til med isen? Jamen Er det nogenlunde altså, iset? Altså, det er ikke iset. Nå. Der er mere is udenpå, end der er indeni, tror jeg. Nå, ja. Ja, lad os smager lige på det. Det smager vaniljeis. Men hvor meget is det er blevet, det... Ikke så meget is. Nej. Nå, Martin. Ja, lad os få rundet af. Det var vist. Det, vi kunne præstere i dag. Altså, den her pølsereflektoren, det... Altså, pølsen, den er... Pinden, den var kold til at starte med, synes jeg, men den er ikke så kold mere. Men altså, den er ikke varm. Det gik ikke så godt. Nej. Men igen, hvis der havde været varmere... Hvis luften, den havde været varmere, så tror jeg, det havde fungeret meget godt. Ja. Så er vores is...
ja. Det er ikke rigtig blevet til is. Altså, vi har lavet smeltet is. Det kan vi sige. Og det smager godt. Det smager virkelig godt. Men det tror jeg ikke har noget at gøre med, hvad vi har gjort. Nej, altså jeg tror måske, at hvis man havde puttet det her i en lille pose, sammen med isen og saltet i en større pose, og så sådan masseret det, at det så var blevet godt. Så prøver vi det her. Det fungerede mig faktisk meget sjovt. Det virkede, altså, det virkede til at være en succes. Og hvor kæmpe succes? Giga succes. Den her går jeg fuldstændig amok. Men det fungerer meget godt. Det var meget sjovt. Skal vi sige, det var det? Ja. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Husk at se vores andre vilde med videoer. Husk solcreme. Det var bare det. Det var det. Det var det. Hej hej.